Langt om længe, så lykkedes det altså i dag. Mine damer og herrer, så skal vi lave en house-tour, som jeg har sagt, jeg vil lave i så lang tid. Og det er lidt mærkeligt, fordi jeg flytter literally, well, når jeg er op til den her video, er der sådan næsten kun en uge til at flytte. Og når den her video kommer op, så jeg er tæt på at flytte dig i hvert fald. Så det er sådan lidt mærkelig timing, og folk tænker måske, hvorfor crowds, hvorfor? Er det så, du laver en vlog af din nuværende lejlighed, hvis du flytter lige om lidt? Well, det er simpelthen fordi, altså, jeg har aldrig fået det lavet. Jeg tænkte på, at Bedre, dengang jeg flyttede ind for sådan lidt over 2 år siden, fik det aldrig gjort. Og nu har det sådan lidt, det er også egentlig bare fordi, lidt for min egen skyld. Altså, for både jeres for min skyld, fordi, well, I kan selvfølgelig se, hvordan det ser ud. Og også for mig selv, fordi det her er sjovt at kigge tilbage på senere hen. Altså, jeg tror, jeg ville fortryde, hvis jeg ikke lavede den her vlog, i hvert fald, eller den her house-tour her. Så ja, mine damer og herrer, lad os bare hoppe direkte ud i det. Så som I kan se, mine damer og herrer, well, det er hoveddøren. Der er ikke så meget at se. Det her, jeg kommer ind. Ja, det giver lidt sig selv, det er hoveddøren. Og ja, faktisk straight, når du går ind ad døren, så kommer du ind i køkkenet. Ja, det er sådan lidt. Altså, well, I mean, I skal jo huske på, at det her, det er en studiebolig. Det er 50 kvadratmeter studiebolig, så du kan ikke forvente så meget. 2 værelses og det hele, men igen, altså, det har honestly været virkelig, virkelig fantastisk at bo her. Så ja, det er ikke fordi, jeg kan brokke mig noget som helst, men det er bare lige så ikke klar over, at I skal ikke forvente det helt store her. Som sagt, man kommer direkte ind. Køkkenet er lige her. Det er også det, I kan se i baggrunden, når jeg optager videoen. Det kommer vi selvfølgelig ind til senere, men ja, det er lige her. Der er ikke lige så forfærdeligt meget plads. Der er min kat. Hej Fiona. Fiona? Hej Fiona. Hvad laver du? Vil du også være med i vloggen? Men ja, altså det jeg nok glæder mig allermest til at flytte, det er bare, at jeg får et større køkken, fordi I kan se, der er en bordplade her, lige en enkelt en der, lige en enkelt en der. Det er ikke det helt store, der er lige plads til, der lige kan være det, ja, det man nu skal bruge, kaffemaskinen, mikrobølgeovnen, så jeg drikker ikke engang kaffe, så den bliver lidt aldrig brugt, det er bare sådan, når jeg har gæster sådan en gang om året. Lige plads til lidt af de små ting her. Ja, ikke så meget der. Køleskabet. Og ja, den er faldet af. Og ja, den har været faldet af i rigtig mange måneder, og jeg har ikke magtet at fikse det. Så ja, det skal jeg måske have gjort, når jeg flytter. Men ja, der er ikke så meget spændende at vise her selvfølgelig, men det er bare lige skabende lidt krydderier, tallerkener, glas, krus og så videre. Og til sidst skåle og lidt af bare de ting, jeg ikke vidste, hvor fanden jeg ellers skulle kende. Jeg ved ikke, om min plan var sådan, at jeg skulle vise alle skabe, men fuck it, nu gør vi det. Det er pander og sådan noget, og ja. Og hvis det ikke er noget, let's go. Hvad har vi her? Det kunne jeg ikke engang huske selv. Det er sådan en pose og alt muligt random ass shit. Og hernede, ting til mad. Ja. Det passer der sådan noget. You know the thing. Skraldespanden herinde, og her der har vi, hvad fanden har vi egentlig herinde? Oh ja, brødrester og en wok og en toastmaskine, og min kat også lige om lidt, når hun kravler ind, så har hun også derinde det, ja. Altså, Fiona, jeg vil, lad mig lukke skabet, tak. Ja, og apropos Fiona, så har vi så hendes mad og vand lige her, let's go. Her, well, jeg har lige sådan, det er meget sådan hurtigt fikset lige at hænge op til, man lige kan hænge et, ja, håndklæde og væskestykke. Ja, den her, den har I nok lagt mærke til i min seneste vlog, det er så min. Jeg plejer at skrive madplan. Jeg nåede det punkt, hvor jeg magter ikke. Jeg er bare typen, der vågner op om morgenen, tænker, hvad vil jeg have i dag, kigger, hvad jeg har i fryseren, eller jeg tager ned og køber noget. Det er pretty much det. Og ja, det er min håndskrift. Og ja, det er mig, der prøver at skrive pænt der, så det er faktisk endnu værre. Indkøbsliste. Skud til folk, der kan læse, hvad der står der. Jeg giver 3 sekunder. Well, hvis I gælder det fair play, der står sikke. Bare lige, hvis folk nu var i tvivl, så ja, det er sådan lidt, lidt til det. Skoene hernede selvfølgelig, ui, se, det burde jeg kunne lave. Jeg føler, det ville være lidt cringe, no offense til folk, der har lavet det. Jeg ved, der er folk, der har lavet det. Det er ikke noget mod jer, det er bare sådan personligt. Jeg kan godt lave sådan min klædeskab. Sådan en video, jeg bare viser af mit tøj, men det er sådan et. Det er rigtigt. Jeg tror, folk vil føle, at jeg bare flexet eller sådan noget. Bare sådan, så har jeg lige den her Gucci t-shirt. Det sådan et, I don't know. Men det, jeg synes, det kunne være sjovt, fordi sådan, jeg bare er typen, der går op i det. Det kunne være sjovt at vise frem. I don't know. Sig til, hvis I vil se det i hvert fald. Men jeg shout-out de her sketches her. De har fandme holdt i lang tid. Skudde sketches. Et par Adidas. Hvad fanden det hedder? Det er Ultra Boost. Jeg tror, det er 20 versionen. Nike Air Max. Nej, undskyld, ikke Nike Air Max. Nike Air Force Ones. Ja, det er det klassiske sko. Alle fyre har sådan et par. Hvad fanden er vi ellers her? Vi har mine fodboldstøvler. Let's go. Mads Nokker-sko, det er sådan, at det skal være lidt mere fint. Elsker dem. Indørsko. Min gamle fodboldstøvler, som ikke engang kan passe længere. Jeg tror, jeg brugte den en gang. Jeg havde den på i fodboldvideo for sådan 2 år siden. Der står den der krause på. Det kan man ikke rigtig se.
Åh, oh, det står der i hvert fald. Bare tro på mig. Men ja, de er ikke sådan, altså, jeg kan ikke passe dem. Det er pretty much det. Eller ikke længere, jeg tror allerede, jeg kunne passe dem. Jeg købte den i en størrelse for små, og problemet er, at når man har customized, så kan du ikke returnere. Så jeg er fucked. Selvfølgelig også lige klipklapperne her, hvis man lige skal have den hurtigt. Ellers her, cykelhjelm, safety first. Hvad fanden har vi her? Det er min voltjakke, tror jeg faktisk. Ja, skudet volt. Selvfølgelig tror jeg nok, at jeg har den på, når jeg kører rundt der. Hvad har vi ellers? North Face regnjakke, den er fantastisk. Den her er virkelig fantastisk køb. Sommerjakken her. Min almindelige sådan agtige jakke, ja, og så min vinterjakke, let's go! Så hvis folk der ikke har klikket af den her video endnu, fair fucking play, for jeg ved ikke, hvorfor jeg viser alt det her, men ja. Her er den også bare din katte med. Den her bold her, den er fucking fed, men prøv at se. Den er legit sprunget. Den er gået i stykker. Og det er så trist, den er så fed, jeg elsker den. Ronaldinho, det er så trist. Og ja, så var vi så faktisk igennem køkkenet slash, entréen. Det er jo sådan lidt en blanding. Det glæder mig også til, at jeg får. Altså, at køkken og entré bliver adskilt, fordi her legit, altså igen, du går ind her, og så boom, så er der bare fucking køkken for alle pengene, altså det er sådan lidt, ja, yeah, I don't know. Og så har vi altså badeværelset, ja, der er ikke meget at vise, jeg kan vitterligt vise det sådan her, værsgo, her er badeværelset. Der er ikke det store at vise her, så ja, yeah, I kan se, hvad fanden har vi herinde? Også alt muligt shit. Og ja, der er mig, hey, let's go, big up, don't know the thing, hey yo, smid like på videoen, hvis I nyder den. Ja, lad os fortsætte. Den her afterburn her, ikke? Eller aftersun, eller hvad man kalder det, den reddede mig seriøst på Rotos, fordi jeg blev fucking solbrændt as fuck, og det kan JK også, det kan han lige confirm, hvis det er. Det var helt ekstremt, så den reddede min røv der. Hvad har vi ellers herinde bagved? Sådan, jeg købte det godt, den her badekåbe, den købte jeg på et tidspunkt, fordi jeg troede, jeg ville sådan bruge den. Jeg tror, jeg brugte den én gang. Det er lidt trist. Og med det, så lad os komme videre i programmet. Som I kan se her, det er det første værelse. Det er det eneste værelse, men der er også stuen, kan man sige, som teknisk set tæller med som et værelse. Ja, det her, det er lidt en sjov fortælling, fordi, som I ved, så boede jeg jo sjov nok her sammen med min daværende kæreste. Og der havde vi soveværelse herinde, hvor seng stod legit sådan lige her. Og det er så siden, hun har flyttet ud. Det var hendes seng, da vi flyttede sammen, som hun tog med. Så hun tog den selvfølgelig med hjem igen. Makes sense. Og siden der har jeg bare været sådan lidt, altså. Jeg gider ikke, hvis det er en ny seng, så jeg har bare sovet på sofaen. Lige siden. Ja, det er okay. Jeg klarer mig egentlig fint nok med det. Og så er det også sådan lidt, fordi hvis jeg skulle flytte på et eller andet tidspunkt, så er det sådan, at hvis jeg skulle ud og købe en seng, så skulle jeg også være sikker på, at den kunne passe til den nye lejlighed, jeg fik. Og jeg vidste jo ikke, hvilken lejlighed jeg ville få. Så jeg tænker, ved du hvad, nu flytter jeg legit lige om lidt, så kan jeg købe en ny seng, der passer til der. Intet problem overhovedet. Så ja, der plejede, altså, det er jo så lidt sjovt, for der stod jo sådan en seng der, og så var der faktisk ikke så meget andet. Altså, det var bare det. Det har jeg så begyndt at bruge til sådan lidt, I don't know, opbevaringsrum. Ikke fordi jeg opbevarer så mange ting, men altså ja, det er egentlig ikke fordi jeg roder så meget, synes jeg. Jeg har lige lidt herom til pant og så videre. Ja, fordi jeg drikker fucking meget sodavand. Ups. Og ja, ellers ikke det helt store. Den skal egentlig bare ud, fordi den er mega smadret. Hej Fiona, du bliver bare ved med at dukke op. Det rater jeg. Anyways, hvad er der ellers? Altså det er ikke så meget. Lige en lille hylde til nogle bamser. Ja, det er nogle jeg har haft i mange år, selvfølgelig ikke gemmer på dem. Flyttekasserne står så der. Og det er jo så dem, der er jo basically sådan legit. Altså grunden til at jeg ikke er begyndt at pakke ned nu, det er fordi jeg ville lave den her vlog først, så jeg lige kunne, altså det var sjovt, jeg kunne ikke pakke nogle af tingene ned, og så var sådan et, hey, det er mit hjem, men der mangler halvdelen af tingene, for dem har jeg pakket ned. Så derfor har jeg ventet med at pakke ned, indtil jeg har optaget den her video her. Så det kan jeg så gå i gang med, så ja, dem har vi der. Og så har vi så træningsbænken her, jeg har investeret i, ja, den, og vægtskive og så videre. Jeg brugte det meget i starten, men så, jeg ved ikke engang hvorfor, nu er det bare sådan, at du magter ikke. Så. Ja, forhåbentlig så begynder JK og jeg at lave en masse. Vi har også snakket om, at vi skal spille paddle og så videre. Så jeg tænker, at når han flytter til Odense inden så længe, så begynder vi at finde på noget, man kan lave, i stedet for, at jeg skal være hjemme og lave noget hjemmetræning. Fordi det er bare heller ikke så fedt, you know. Så, men ja, jeg har den dag i det mindste. Det er da altid noget. Hvis man nu lige mangler et andet, hvis der kommer nedlukning igen, hey, you never know. Men ellers, ja, som sagt, det er sådan et opbevaringsrum. Der ligger f.eks. nogle gamle bøjler, der bare skal smides ud. Den der skal smides ud, men det er ikke engang, fordi der er så forfærdeligt meget. Ellers, vasketøj hernede selvfølgelig. Lidt af det hele her, noget strømper, noget underbukser. Og det er jo så her, jeg gemmer. Det er jo her, jeg gemmer på alle Mads Christensen-sukkerne. Altså, nu ved jeg ikke, hvor mange kan se, og jeg kan heller ikke sådan rigtig bøje kameraet ned, men de ligger legit alle sammen bare sådan hernede. Alle MC-sukkerne, og også andre sukker selvfølgelig, men det er hele samlingen her. Så ja, hvis jeg en dag laver mit klædeskab, så kan jeg jo bruge halvdelen af videoen på at vise alle mine MC-sukker frem. Det er sjovt, fordi jeg er så sjældent i de her skuffer, at inden jeg, altså jeg står jo og viser jer, hvad jeg har i mine skuffer og skab osv., men altså, jeg står selv og skal til at sige, hernede har vi så, og så er sådan lidt, jeg ved faktisk ikke, hvad vi har det. Så jeg finder ud af det samme med jer. Hernede, der har vi, okay, det vidste jeg faktisk godt. Vi har nogle hatte, lidt af hvert.
Og sådan lidt deodorant. Ja, parfumer og sådan noget der. Jeg prøver lige at vise jer det igen, fordi jeg fik vist ikke lige skruet helt ordentligt op for lyset der. Men I har det her igen. Ja, bare lige så I kan se. Hernede, hvad har vi her? Sådan lidt sportsting, lidt pumper, lidt træningstøj. Ja, ikke det helt store heller. Og en kat, for fuck's sake, Fiona. Hallo, ja, jeg skal derind. Slap af. Ja, okay, tak. Tak, Fiona. Det er godt. Ja, okay, super. Må jeg åbne den nu? Hvad har vi herinde? Det bliver spændende at se. Nå ja, det er sådan gamle sko, jeg ikke bruger mere. De står bare der. Ja, det var fordi, jeg havde pladsen. Og til sidst hernede, der minder jeg, hvis vi har, ja, igen, sengtøj. Der plejer at være håndklæder der, men de er så til vask. Og igen har vi en kat dernede lige om lidt også. Nå, hun lukkede den. Tak, Fiona. Det var sødt af dig. Det skulle jeg faktisk selv til at gøre. Endnu et spejl her. Hey, yo, what up? Let's go. Boom. Og så har vi selvfølgelig også det helt store, the motherfucking klædeskab, hvor jeg legit bare gemmer på det hele. Altså, jeg ved ikke engang, hvad der er. Det er sådan gamle ting, der bare skal smides ud på et eller andet tidspunkt, når jeg magter. Alle bukser og shorts og sådan noget der. Her har vi lidt tøj, lidt af hvert, sådan OB. Jeg gad faktisk godt, den er på stadion, men jeg var sgu blevet lidt for... Jeg er stadig lige lidt for tyk til den. Der går lige et par måneder, jeg måske kan passe den. Alt muligt tøj. Det er også der. Og der, og her der har vi så alle mine Chelsea-trøjer. Og jeg har faktisk tænkt, at jeg en dag vil lave sådan en på Krause fodbold, vil jeg lave sådan en video om alle mine Chelsea-fodboldtrøjer, bare vise dem frem. Generelt også mine andre fodboldtrøjer, hvis der er noget Danmark, noget Real Madrid, noget Tyskland, OB hernede og så videre. Så ja, smid et like, hvis I gerne vil se det på et tidspunkt. Og bare sådan et, skud til den her bucket hat. Det var gode tider med EM. Og trøjerne selvfølgelig hernede. Okay, det var ikke den. Og det var så de shorts, jeg havde på, da jeg lavede podcast i Fokit. Trøjerne dernede, vi havde hængende i baggrunden også, og så videre, da vi lavede podcast under EM. Det var fantastisk. Gode tider. Og hernede, der har vi simpelthen at den her hestemaske. Jeg gad honestly godt bare sådan bruge den i nogle flere videoer, men det er lidt svært at finde videoer, man sådan kan bruge den i. Og i lågen ved siden af, der gemmer der også bare, altså det er legit bare sådan noget. Ja, der er lige en støvsuger, lidt tasker og sådan noget der, men ellers bare skjorter, skud Burberry-skjorten der, den var fandme ikke billig. Hoodies, alt sådan noget. Alt det der jazz der, så ja, det var sådan egentlig bare det. Og så følte jeg egentlig sådan mere eller mindre, det var det for sådan... selve, ja, soveværelset, som det jo så ikke rigtig er, opbevaringsværelset, så ja, der er kun et sted, der skal vises endnu, og det er selvfølgelig stuen, hvor, ja, der er lidt mere at vise frem, end hvad der har været indtil videre. Og den har vi altså her, som I kan se. Let's go! Setupet har vi altså her. Trøjerne, tilstrøjerne, baggrunden selvfølgelig, I kender dem alle sammen fra videoerne af. Ja, lad os egentlig bare sådan mere eller mindre gå igennem det. Lad os lige gennem det bedste til sidst selvfølgelig. Så ja, lad os altså bare starte med den her lille skænk, jeg har her. Ikke fordi der er sådan forfærdeligt meget at vise, det sådan lidt. Jeg har ikke rigtig lagt alle mulige ting i endnu, for jeg tænker, jeg først gør det, når jeg sådan flytter. Vi har Premier League-bolden her, den har jeg købt. Men den er bare et hul i, og jeg har lige købt den, så den skal jeg lige have returneret. Herinde der har vi EM-bolden, bare en replika selvfølgelig, men den glæder mig også at få pakket ud og få sat op et eller andet sted, når jeg flytter. Så det er jo så lidt sjovt at tænke på, fordi inden min ex og jeg gik fra hinanden, hvor jeg rykkede mit setup herover, der stod det jo faktisk, som I nok ved, der stod det der, hvor den der skænk står nu. Og hendes setup stod så der ved siden af lige her. Under den her reol, eller hylde, stod hendes, under den der hylde stod mit. Og der kan I jo se, der havde jeg jo så tjenestrøjen i baggrunden der, ligesom. Men ja, igen. Der er stadig den her også, og det er også bare legit alt muligt random shit, der bliver opbevaret der. Men ja, lille spisebord her, som jeg også købt før, da min ex og jeg boede sammen, der ved I selvfølgelig igen, mit setup stod der. Og i baggrunden her, der stod så et stort sådan et brunt, et gulbrunt, eller hvad kalder man sådan lysebrunt spisebord af træ, som fyldte rigtig meget. Jeg var allerede tilfreds med at have det, så da det var, vi gik fra hinanden, så var sådan et fedt. Så kan jeg fandme købe det her i stedet for sådan en lille, hyggeligt, sådan vildt. Jeg synes, det passer meget bedre end generelt, men ja, så når man er jo selvfølgelig forskellig hernede igen. I har set det her, men det er selvfølgelig mit, ja, mit elskede elløbehjul, Volt-tasken, min egen taske, jeg bruger. Sideman bucket hatten, let's go! Så har vi reolen her. Ja, der er egentlig ikke så meget, men altså den her, det var de gaver, jeg fik, da jeg blev student. Jeg fik den der nogle familiemedlemmer, den der er mine forældre, den der fik jeg af min psykolog, så det betyder rigtig meget for mig lige at have stående her. Det er sådan mit, jeg kalder det mit trophy corner, det er sådan, det er beviset på jer. I fucking made it! Det er bare det, der står der. Ellers ikke sådan det helt store vis her, men jeg drejer lidt hygge, lidt brætspil selvfølgelig, lidt bøger. De bliver aldrig rørt, men altså hey, lidt fake planter, fordi jeg er typen, der ikke magter sådan rent faktisk have rigtige planter. Det er, ja, I don't know. Printer også og så videre. Og lyset selvfølgelig. Og boys, I skal lige høre, jeg har købt, I kender det nok, nogle af jer gør måske, Philips Hue, hvor man selv kan styre belysningen via sin telefon på en app. Det er fucking fantastisk. Jeg elsker det, seriøst. I skal lige se det. Så som I kan se, så har jeg appen her. Og igen, jeg kan bare vælge et eller andet. For eksempel den her.
Bum. Skifter den lige farve. Okay. Kan for eksempel også bare vælge sådan, hvilken farve vi har den der. Lad os sige, den store pære skal lyse. Jamen så gør jeg bare lige sådan her for eksempel. Kan lige se, den skal være lidt lilla. Ej, det er lidt pink. Lidt blå måske, hvis man lige føler sig lidt Chelsea-humør. Lidt grøn og så videre. Du kan, der er alle mulige forskellige muligheder. Du kan bare kombinere det, og du gør det med alle dine pærer, du har. Den der også, den der nede også. Det er simpelthen det fedeste. Jeg elsker det, og jeg skal have mere af det, når jeg flytter. Altså, jeg er nødt til at købe mig fat i det shit. Og ja, det er jo så som sagt sofaen. Det er jo så der, jeg sover nu, som I kan se. Har lidt dynende hovedpude derhenne. Jeg sover lidt bare derhenne. Ellers så, ja, bruger bare den her til lige, når man skal chill foran tv og lige se noget YouTube, noget Sidemen. Noget bold selvfølgelig, hvis jeg føler for det. Nogle gange sagde jeg også ved computeren selvfølgelig, men ja, det er da ret nok at have muligheden. Så ja, lille hyggeligt hjørne her med lys og så videre. Jeg er faktisk virkelig tilfreds med bare sådan, hvordan det generelt ser ud sådan her. Jeg synes, det er virkelig, virkelig, virkelig clean faktisk. Som sagt, det store tv, det er 55 tommer. Jeg elsker det. Jeg elsker det så meget. Skud til min far for at have givet mig det. Det er simpelthen, det var da min ex og jeg gik fra hinanden. Der tog hun tv'et med, blev vi enige om, så måtte jeg til gengæld beholde sofaen. Og jeg var sådan lidt, jeg vil gerne have tv, så min far var bare sådan, ayo, I fucking got you. Så kæmpe skud til min far, det munter mig så meget op i en periode, hvor jeg bare, ja, virkelig sjovt nok ikke havde det særlig godt. Skud ud til den gamle PlayStation 2, vi har derinde, og 3'eren står der også. Det, altså, jeg bruger dem aldrig rigtig længere, jeg synes bare, det er fedt at have stående. Altså, bare sådan lige for sådan, you know, det er bare, man har samlet på det alle de år, nu har man 4'eren. Forhåbentlig får man også snart 5'eren. Og ja, så tror jeg jo faktisk med, at vi kom igennem. Alting lige på nær selvfølgelig, det helt store, det er selvfølgelig setupet. Og som I kan se, så har vi det altså som sagt her, så lad os bare gå igennem det. Igen, vi har jo selvfølgelig lige baggrunden med Chelsea-trøjerne, da jeg var også på Stamford Bridge for første gang, hvor vi blev Premier League-mestre. Og her også, da jeg så os for anden gang, du var sammen med JK. Og så har vi altså setupet. Så ja, altså, lad os bare sådan lige gå igennem det hurtigt. Det her bord her, det er seriøst fantastisk. Der er den her bue her, det synes jeg er fedt. Og så den her, det er en stor musemåtte. Så jeg skal ikke engang have nogen musemåtte. Det er bare ligegyldigt, hvor jeg er på bordet. Så kan jeg bruge musen. Fantastisk. Skud, by the way. Logitech G Pro. Trådløs mus. Elsker den virkelig. Tastatur der fra Corsair. Den her stol her, jeg gør fra Secret Lab. Oh my god. Den var ikke billig, men nøj, hvor er den bare lækker og behagelig, og ja, jeg elsker den virkelig. Her til det her fra SteelSeries, så selvfølgelig kan jeg også noget. Ja, blæser om til, når det lige bliver lidt for varmt en gang imellem. Ui, se, jeg faktisk allerede, den har tændt, men det kan jeg så heller ikke, for den er fucking god tørt bedre. Goddammit, det var lidt antiklimatisk. Den kom der. Let's go. Big up, Chelsea. Kom nu. Og ja, ellers så har vi bare tre skærme, de hænger på den her. Prøv lige at se det her. Det her, det var et helvede at sætte op. Den hænger på sådan, altså der er den her stang her, jeg har sat fast til bordet, som I kan se via den her. Den holder simpelthen de tre skærme oppe. Og det ser altså ikke særlig safe, fordi prøv lige at se, hvor meget den bøjer. Og det er simpelthen fordi, at her, der er der sådan en hul, der går ned til ledninger, så den hænger lidt forbåd, og det er aldrig faldt ned, og jeg er mere surprised for hver dag, der går, men ja, den holder simpelthen alle mine tre skærme op, så jeg ligesom ikke behøver at have fødderne stående, altså sådan, der holder skærmen op selv hernede, så jeg kan bare lige bruge pladsen hernede. Det er fantastisk, det er virkelig, virkelig, virkelig fedt. Og ja, så har vi selvfølgelig mikrofonen her, røde podcaster, som jeg købte, jeg tror, jeg købte den tilbage i. Jeg tror, det har været 2016, og den holder stadig den dag i dag. Det er fandme det, at det kan altså noget. Keylight, den her, det var den, jeg fik af JK Pinchy. Så havde jeg selvfølgelig en i forvejen. Jeg hænger den bare op, tænder for lyset, for det giver sådan en dejlig god belysning rundt omkring i hele stuen her. Det er faktisk virkelig, virkelig rart. Og ja, ellers så har vi det her, det er stangen til, hvor, ja, det er jo så det her kamera, jeg bruger til at optage sjovt nok den her vlog med. Men det her, mit kamera hænger, når jeg bruger den til at optage video med. Så har vi et webcam her, som jeg også bruger en gang imellem. For eksempel bruger jeg det sådan lige nu, fordi jeg har glemt mit camlink over med JK, som I nok ved, så det er lidt nederen. Men ja, det er normalt der, det sådan plejer at hænge. Og ja, selvfølgelig PlayStation 4'en heromme. Ja, og FIFA 20 ligger bare derovre på. Ja, jeg ved ikke, hvorfor jeg ikke har færdet det endnu, men oh well. En ting, jeg også lige vil vise, det er, prøv at se det her. Cable. Altså, jeg ved ikke, om man kalder det cable management, for det er jo nærmest cable mismanagement. Men prøv at se, hvor mange kabler, der også bare sådan går ned der og deroverfra og sådan noget. Det er nærmest, altså det er helt utroligt. Ja, jeg vil gerne vide, findes der sådan professionelle folk? Altså kan du hyre en til at komme og sætte det ordentligt op med dine kabler og sådan noget der? Fordi, help me fuck it up, hvis I kender nogen, eller I selv gør det, fordi oh my days, man, det ligner, altså jeg føler, jeg har gjort det sådan okay ved, at jeg har lagt det op i den her lille sådan, det her net her, så de går ned her, i stedet for at de bare hænger ud over det hele her. Altså det kunne have set meget værre ud, og alligevel ligner det bare pis, altså Jesus Christ, man. Så ja, altså, jeg gad virkelig godt, når jeg flyttede, bare sådan have sat noget ordentligt op. Og når man snakker om mange kabler selvfølgelig, altså vi har jo computeren her, går alt sammen ind i bastet her. Vi kan også se den forfra her, man kan jo sige, det er her the magic happens.
Ja, det er ligesom, altså hvis jeg ikke havde den her ord, så havde jeg ingenting, pretty much, det er det hele sker, jeg optager og redigerer derfra og så videre, så ja. Men altså jeg som sagt, det jeg sidder der, det hele sker, og hvad den her vlog også forhåbentlig meget, meget snart bliver redigeret og lagt op på YouTube, så ja, jeg føler virkelig, der er så meget mere at vise, jeg føler, jeg har været godt igennem det hele, jeg føler så også, at den her video er blevet vanvittigt lang. Men på den anden side, så gør det mig heller ikke så meget, fordi sådan, jeg vil gerne have, at det skulle være komplet. Altså, det var ikke meningen, at det skulle være sådan hurtigt. Der sådan, hey, her har vi stuen, her har vi mit setup. Altså sådan, I ved bare sådan, altså, jeg vil gerne have, at det var sådan ordentligt. Igen også, fordi det var også lidt for min egen skyld, så jeg kan kigge tilbage på det på et tidspunkt, hvor jeg ikke føler, at der var et eller andet, jeg skulle have vist, som jeg havde glemt. Altså, det her, det er lejligheden. Det er det hele. Der er ikke noget, der er lagt skjul på. Så ja, altså, jeg ved ikke, om I her synes om det. Igen, video, jeg ved ikke engang, hvor lang den her video er blevet, men jeg føler, den er blevet meget lang, så jeg kan også sådan mærke, at jeg render og hopper rundt, og jeg snakker meget sådan, jeg kan lige mærke, skal jeg have en puster, ja, jeg er ikke i så god form. Men altså, ja, det er legit bare sådan det, så ja, honestly, sådan overordnet set, altså, det har virkelig været en fornøjelse at bo her, altså, jeg har virkelig, virkelig nydt det, virkelig, virkelig rart, generelt set, også bare i forhold til prisen på det, placeringen, det ligger så godt, der er så mange positive ting ved det. Så ja, det er lidt trist at skulle flytte væk herfra, men selvfølgelig, jeg vil også gerne have noget større, jeg vil gerne have noget med lidt flere muligheder osv. Også fordi her, for eksempel, der er ikke opvaskemaskinen, ikke at det er det vigtigste, men det er stadig rart at kunne have muligheden. Der er ikke vaskemaskiner og tørretumbler, der skal ned på vaskeriet. Det er lidt nederen, det savner jeg. Eller, det, nej, undskyld, det er ikke det, jeg mener. Jeg glæder mig til, at jeg kommer til at slippe for det. Fordi jeg kommer ikke til at savne det i hvert fald, overhovedet ikke. Også på det med min nye lejlighed, får jeg min egen have osv. Og jeg får et værd. Det var min kat, der lige gik helt af magt der, Jesus Christ. Men ja, jeg får som sagt et ekstra værelse til og sådan noget. Der kommer til at være mere plads til det hele, det bliver bare fedt. Igen, jeg får køkkenet og entréen adskilt, det bliver bare... Ja, det bliver bare fantastisk ordentligt set legit. Men altså ja, igen, jeg kommer virkelig til savn det her. Jeg vil lyve, hvis jeg sagde, at jeg ikke gjorde i hvert fald. Men ja, så tror jeg faktisk, vi var nået ved vejs ende, så jeg håber igen, jeg kommer igennem det hele. Hvis der er et eller andet, I legit føler, jeg tænker, crap, hvor fanden har jeg ikke vist det der? Jeg ved ikke, hvad det skulle være. For der er ikke en have, hvis det er det, I tror. Der er en fællesgård. Ja, det er sådan, der er ikke så meget at vise, der står en cykel derude, that's it. Så ja, men hvis der er et eller andet, I føler, der lige skulle have været nævnt, så skriv det ind til mig, så kan det være, så kan jeg se, hvad jeg kan gøre. Ja, ikke, jeg ved, at jeg kan gøre så meget, men det finder vi ikke ud af. Sig til i hvert fald, hvis der er noget. Og ja, udover det, så føler jeg faktisk ikke, der er så meget andet at sige, end selvfølgelig tusind mange tak, fordi at I som alle sammen virkelig har glædet mig så meget til at lave den her video. Nu er det done. Nu kan den komme op, og det bliver bare rart, det bliver bare fedt. Så ja, virkelig sådan af hjertet, jeg håber virkelig, I der har set med, har nydt det, fordi ja, det blev det anderledes, end jeg selv havde regnet med. Så i hvert fald, jeg sætter utrolig stor pris på, hvis I har set med helt indtil nu. Det betyder virkelig, virkelig meget. Hvis I har nydt videoen, så er I velkommen til. Lige gå ned og skrive en kommentar med det. Igen, giv lidt kritik, god råd til, hvad I måske føler kunne være bedre, hvis det var, at jeg skulle lave sådan her igen i den nye lejlighed, fordi who knows. Så ja, sig endelig gerne til. Jeg tager imod det hele, og generelt, hvis jeg er nyt videoen, så bare, altså, smid et kæmpe like på den. Det vil simpelthen betyde alt. Og ja, så er der vist heller ikke så meget andet at sige, end selvfølgelig som altid. Tusind mange tak, fordi at I som er sammen. Jeg sætter virkelig, virkelig stort pris på det, så skud til alle jer. Det betyder virkelig alverdens. Endnu en gang, hvis I nyder videoen, så glem selvfølgelig ikke lige at gå ned og smid like på den. Subscribe, hvis I vil se mere. Og vi ses.